Et korstog var et midlertidigt kristen angreb på ikke-kristne for at fremme kristendommen. Især angreb på muslimer for at erobre Jerusalem. Hvis man deltog i et korstog, kunne man få kirkens tilgivelse for alle de dårlige ting, man har gjort tidligere i livet. Et korstog er en kombination af pilgrimsfærd og krig, der i starten var ment til at befri det hellige land fra muslimerne. De enkelte korsfarere aflagde løfte til paven eller en af pavens repræsentanter om at drage på korstog. De blev af kirken betragtet som pilgrimme og belønnet med syndforladelse. Syndforladelse er, at Gud tilgiver alt, hvad man har gjort dårligt. I 1099 erobrede vestlige korsfarere den vigtigste religiøse by, Jerusalem, og skabte et kristent kongedømme i Mellemøsten, som varede hele 200 år. Men tanken om at generobre det såkaldt hellige land levede vildere i folks hoveder i århundreder. Første korstog. Pave Gregor den 7. havde allerede kort efter sin tiltrædelse i 1073 opfordret til et korstog til Jerusalem. Imidlertid lå pave Gregor i strid med den tyske konge og kejser, så det blev først hans efterfølger, pave Urban II, der kom til at virkeliggøre ideen. Andet korstog. I 1147, da Bernhard af Clairvaux gav initiativ, som inspirerede Ludvig den 7. til at gå i spidsen, da der blev kaldt om hjælp fra Antiochia, og i det i Syrien, der også var blevet erobret under det første korstog. Tredje korstog. I 1189 var der igen et korstog, den nok mest kendte muslimske hærfører af Saladin, som ledte de muslimske styrker under dette korstog. Som religiøs bevægelse var korstogene en enestående begivenhed i europæisk historie med hensyn til både varigheden og den glæde, befolkningen lagde for dagen. Korstogsbevægelsen havde en meget stor gennemslagskraft. Den lange række af mere eller mindre mislykkede felttog til det hellige land og Nordafrika mindskede ikke opbakningen. Den nyere forskning viser, at også de korstog, der ikke var rettet mod det hellige land, med stor opbakning og deltagelse. Korstogene blev samtidig vurderet som en værdifuld og vigtig bestræbelse til forsvar og udvidelse af kristenheden. De medvirkede til at skabe en vesteuropæisk latinsk identitet og førte til, at den latinske kristenhed fik selvsikkerhed. Korstogene var således ikke et marginalt fænomen, men et dybt rodfæstet fænomen. Helt op i 1700-tallet var korstogsretorik udbredt i Europa. Ydermere gav korstogene anledning til nye institutioner som ridderordenerne og permanente diplomatiske relationer og et internationalt bankvæsen. Motiver for at drage på korstog. 1. Religiøs hengivenhed. 2. For at slippe ud af dårlige økonomiske forhold hjemme. 3. Af eventyrlyst. 4. For at turnere. 5. For at se verden. 6. For at ære sin elskede. 7. For at tjene guld. 8. For at lide for gulds skyld. 9. For at undgå fattigdom hjemme. 10. For tidsfordriv. 11. Af ærighed. Der er altså mange forskellige bud på, hvorfor man tog på korstog i middelalderen. Svaret er dog højst sandsynligt en blanding af mange forskellige ting. Nogle vil opleve verden, flygte fra deres fortid, mens andre vil ned og kæmpe den hellige kamp for guld.